Vi har sammen skabt Vendepunkt for at tilbyde dig en rejse, der indeholder alt det bedste. Fællesskab, kultur, personlig udvikling og tid til bare at være. Vi bor på et lækkert resort. Vi dykker, vi surfer og dyrker yoga. Vi møder vores lokale filippinske venner. Og så arbejder vi med os selv i workshops. Alt det tilsammen er med til at skabe en helt særlig rejse, hvor du får en pause fra hverdagen og får muligheden for at mærke dig selv. Så tag med Vendepunkt, vi glæder os allerede til at møde dig.